Pencil Productions. Gabriel og Wilf flexer op i baren. Pelser ligger bar og mærker på din kran. Knæppet hende godt, men ikke for godt. Ægte fuck mig stil, hun kan ikke få nok. Sidder stille og roligt, swiper lidt til venstre. Tinder-gamet er en point, fuck dødelige mennesker. 3 stykker snulle i min overmund. Trakter 6 liter, tro mig bri, vi har ingen bund. Skriver lige et opslag på fundamentum. Mangler ild, sneaks noget fra Kanye's collection. Hvad så homie? De gids har fået hiv. Kan fortælle dig din dagens pussy, den er stiv. Dyre sneaks, check. Long line, check. Rig far, check. Slim jeans, check. Rotens, player, check. 6 liter, check. Ralf Kabak giver 6 liter. Jeg giver nyt hit ud nu. Folk vil have fucking mere. Bro, du en fuckboy. Kender du en fuckboy? Råb hans navn. Kender du en fuckboy? Råb hans navn. Hvem er en fuckboy? Hvem er en fuckboy? Let's talk about sex, baby. Dit vers lige nu. Kom her. Kom nu. Du har været slem igen. Men det gør mister. er min pisse. Hvorfor gør det så ondt? Og pikken var så stor. Hey, men ved jo alle sammen godt, at jamen helt seriøst, var det godt? Fortæl. Uger tikker, tiden går. Jeg kommer til dig. Tak for sidst. Selv tak. Hvad skal vi så lave i dag? Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Den er omskåret, den er flot. What is going on here? Breakfast! Du kommer med mig, unge mand. Nu går du ned og finder Tygo. Nu! Jens, det er ikke. Okay. Jamen, det er bare fordi, Hun har en dus, og man kan huske en dus, og man kan danse. Sig til de andre. at jeg vil være med. Ej, det er Jens. Hello. It's Jens, Hej Jens. er du ledig i aften? Aftalen. Ja, jeg glæder mig. Hallo? Hello, hello, baby, you called, I can't hear a thing. Hej Jens. Jeg har bare så ondt i min krop, Jens. Hvor er du ondt henne? Og så kunne jeg give dig noget massage. Jeg har bare så ondt i. My neck, my back. Min liske. Jens, det var godt nok noget af en omgang. Det skal jeg godt nok fortælle til de andre piger. Forfærdeligt. Can't seem to let you go. Jeg er slet ikke for luft. Kom piger, lad os gå. Hvil i fred, Emma.
Fuck, hvor er det virkelig forfærdeligt. Prøv lige at er hende der ny? Hende er der aldrig set før. Ej, nå ja, hun er lige ankommet, men ærligt. Jeg synes ikke, hun er så pæn, som alle går og snakker om. Ej, se hende lige! Hendes øjne skinner smuk som diamanter. Ja, hun er flotte lange ben, og det er rigtigt tøj på. We got nothing in common. Hej! Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. Ej, er du okay? Jeg er egentlig ikke okay. Ej, kom du bare, så har vi også. Tak. Er du faldet godt til? Ja, især Jens har taget helt vildt godt imod mig. What do you mean? Vi hyggede bare lidt i går. That's how you know you fucked up. Knippede I? Hey, Jens er min kæreste. Jeg tror da, Jens han er sammen med mig. Ej, prøv at vente, jeg er sammen med Jens. Ej, Du kan da sige, du ikke var nummer 1. Vi kan ikke skændes sådan her med hinanden, når det er Jens, der har fucket os alle sammen op. nej, men hvad gør vi så? Det er egentlig rigtigt. Hey, det er ham! Wait a minute. Fuck this shit, I'm out. Hvad så derovre? I knew you were trouble when you walked in. Hvad snakker du om? Indrøm det nu. Du har knippet med os alle sammen. Nej, jeg har ikke. Fede løgner! Relax, take it easy. På ham, piger! Vent. Det er bare fordi... Drenge som mig, der bliver forelsket. Så er nogle dejlige piger som jer, der bare har... Ass, titties, ass and titties. OMG, du er for lækker. Husk, at vi er sure på ham. Nå, jeg er på ham! I need somebody help, not just any